it's Yeah.
corner.
Yeah, dirty. Jeg giver jer en masse ekstra. De får lidt dengang, ja. Så jeg tror ikke, I skal klæde overhovedet. Nej, det... Ja. De har det vist meget godt. Så... Have a goatee good time. Hungry little devils. Ja, yeah. That's for sure. Hvad er det egentlig? Ja, hvad er den? 3-4 måneder. Hvor stor bliver det? Det bliver lige så stor som 38. Ja. Ja. Det kommer deroppe.